Hej! I dag er jeg tilbage med en ny video. Og umiddelbart er der en kat. Lav lige, nej. Okay. I dag vil jeg gerne ramme. Det er Thomas. Hallo? 5 subscribers. Og glem ikke at hit that thumbs up. Og klik der bell. Okay, og lad os så komme i gang. Undskyld, hvis jeg kommer til at tale lidt engelsk, men det er mit liv. Sådan taler vi bare. Så lad os starte. Jeg må ikke gå der med deres minigames. I dag skal jeg regne for Spil Future. Ligesom min test en var. Det var Future omvejt. Det var fordi, vi skulle bare teste server. Ja. Det var rigtig Future. Stadigvæk. Lad os begynde. Sådan, jeg fik svært. Rigtig svært. Rigtig svært. Nej. Det er mit. Sådan er det bare. Sådan er livet at være mig. Jeg tror det igen. Og så kan vi bare op. Lad os komme op. Den her gang skal jeg. I dag vil jeg også prøve hammeren. Og tjekke om den kan snøre vinduer. I moving day. Igen. La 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 la. Og forresten, hvis jeg har lyst til at sådan, få mig til at vide, om jeg skal spille nogle andre spil, så sig det noget i kommentarerne, fordi ja, jeg vil blive pænt glad, fordi det er min første video. Og jeg håber, en dag bliver jeg en god sikker. Eller måske, kun måske. Jeg skal øve mig meget. Hvis der er glas, ikke det, jeg har ikke med. Lad os komme med videre. Jeg skal holde op og se, om vi kan finde nogle andre, der har klaret at komme herop. Som der er ingen, men der er nogle fyre dernede, som man lige skal nå hen til, så hui! Jeg har også mange andre accounts, så hvis jeg har lyst til at se mig spille lidt af dem, kan I bare gøre det. Men jeg kan ikke spille Skylanders, fordi jeg spiller på PC, så der er nogle spil, jeg ikke kan spille. Men jeg kan spille sådan, jeg har Guns Up, jeg er ikke sikker på, jeg har Guns Up mere. Ja, fordi jeg ikke engang vidste, hvad den skulle gøre. Men måske kan I ikke fortælle mig noget om det. Fordi der er sådan andre folk, der spiller det. Så ja, hvis I har lyst til at se mig og sådan noget, ikke? Mere aften. Jeg kan også godt sådan lave andre ting end at sådan spille. Så ja. Hvis I gerne vil se mig lade være med sådan slime challenge eller sådan 3am eller noget, så skal jeg bare fortælle noget i kommentarerne, fordi jeg vil virkelig gerne kunne prøve nogle andre ting sammen med jer, guys. Så ja, lad os komme videre. Jeg tror, der var en fyr, der var klart her, og han var så sikker. Flyt dig! Flyt dig! Idiot! Og så kravler jeg bare op, og der er en fyr, der var Ole. 2008. Ja. Ja, jeg flyver højt bare. Jeg flyver bare igennem de her mure. La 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 la. Jeg kravler.
Og forresten, hvis I har lyst til at se mig spille sammen med mine venner, sådan Lukas, Alexander, Marius eller Mads, eller måske ikke Mads, fordi han har faktisk